Ah! Hvorfor har du en kop? Hvorfor er det der? Det er meget rart. Undskyld, far. Okay, jeg tror bare, jeg går igen. Ja, det tror jeg, det er bare det der. Det er okay, jeg går bare igen. Hvad i alverden er det, du laver? Det der, det er du overhovedet ikke gammel nok til at vide noget som helst om endnu. Undskyld, mor. Kan du se at pakke det der væk? Det er helt forkert at vide noget som helst om endnu. Mor!